Martin indtager centerkort. Velkommen til Vejle. Velkommen til finalerne om de danske mesterskaber. Og selvfølgelig Camilla på bane 1. Og Camilla Martin møder Lotte Thomsen. Man må sige, det er igen en Camilla Martin som stor favorit i en finale. Det er det helt givet, og vi er i en situation her, hvor Lotte er en af de grupper, en af de spillere fra de grupper, som ligger lige under Camilla. Og det er vel det, at de fleste befinder sig, det er, hvad skal man sige, lidt væk fra Camilla Martin. Vi ser her Camilla Martin, hendes resultater frem til finalen. Og det er en pige, der har været på arbejde. Hun har været på hårdt arbejde endda. I damedobbel også, og i single. Men Sten, hun udfordrer sig selv meget i det her finalestævne. Altså, det bærer jo tydeligt præg af, at hun anser sig selv for at være stor favorit. For ellers har hun jo ikke stillet op i damedobbel også. Men her Lotte, som vandt ungdomseuropamesterskabet i 1991, og som siden da har ligget i den der gruppe der, i begyndelsen under Camilla og Pernille Nedergaard, men nu under Camilla. Den gruppe, som vi har snakket om, består af en 4-5-6 piger. Og man kan sige, at den her gang var det så altså Lotte, der slog sig igennem til at møde Camilla i finalen. Også den gruppe, man taler om hele tiden, hvad skal jeg sige, ligger væk fra, altså vi taler om det i herresingel, vi taler om det i dobbelt. Altså man kan sige, at den gruppe, det der kendetegner gruppen, det er, at der er nogen, der falder fra. Det der er det sørgelige ved det, det er, at der ikke rigtig nogen, der stiger til værs fra den og kommer op og blander sig. Og det synes jeg sådan set, man må sige, er en lille smule skuffende. Lotte har nu været i den gruppe der nogle år, og man kan sige, det er sådan ved at være hen af sidste chance. Men på den anden side kan man også sige, at det er første gang, hun står i en finale om et dansk mesterskab. Og det i sig selv er jo et fremskridt for hende, så alle er værd for det. Og for Camilla Martin er det vel motivationen, kan man sige. Vi så hende spille 3 sæt mod Mette Sørensen. Vi har set hende spille 3 sæt før i finaler, hvor hun ligesom bør være den overlegne. Jamen altså, alene det Camilla spiller damedobbelt her, det viser jo lidt om, at hun vil ofre kræfter på det. Det viser jo, at hun ikke tror på, at hun kan blive så overmåde belastet i single. Og jeg ved også, at hun flere gange har udtalt, at hun egentlig savner Pernille Nedergaard. Selvom hun var i fare for at tage til hende, så var det i sig selv en motivationsfaktor for hende. Både turneringsmæssigt, men også træningsmæssigt. Og når de mødes stadigvæk en gang med dem i holdkamp og som herovre i DM, så kan man også se, at de er meget sammen og snakker meget. Og det er helt tydeligt, at Camilla mangler en. Men hvis vi ser tilbage i tiden, så har det jo ofte været sådan, at hvis vi ser Lene Køben for eksempel, hun var også så suveræn, ikke? Men hun kunne godt motivere sig. Kirsten Larsen var også rimelig suveræn i en periode, og hun kunne også motivere sig. Så jeg tror, selvom vi nok må sige, at Camilla er lidt nede i en bølgedal i øjeblikket, så tror jeg på, at når hun ligesom vender sig til, at hun er altså alene. Altså hun så sætter sig nye mål, at hun ikke bare sætter sig mål om at blive dansk mester, men når videre. Og i hvert fald her igen i ny finale om det danske mesterskab. Camilla Martin møder Lotte Thomsen. Første sæt af 0. Camilla server er 0. Spil. Et 0. 1-0.
kendetegnet Camilla Martin. Og foran 3-0. Ja, hun ser noget mere motiveret ud i dag, end hun gjorde i går på visse tidspunkter. Da hun sad ved væggen. Flot krydset. 4-0. Hvor ser det dog let ud, når hun gør det. Helt ude. 5-0. Ja, det er lidt synd for Lotte, hun har fået sådan en start, ikke? Fordi hun er givetvis lidt nervøs, og det her det er jo ikke noget, der ligefrem letter nerverne. Ja. Hun skal vel ind og prøve noget. Gøre noget. 6-0. Ja, det er flot drop af Camilla. Ja, det Men Lottes spillestil er jo altså meget... hun løber meget, og det er svært, hvis hun ikke kan nå bolden, så... Serven over. 0-6. Serven til Lotte Thomsen. 0-6. Godt spillet. Der får Lotte lagt et godt pres på Camilla og slutter af med et udmærket smash. 6. Gå ind og tage over, simpelthen. Ja, det gjorde hun. 1-6. Godt slået. Langt op ad linjen. 2-6. 2-6. Men man kan også se, at Camillas løft bliver alt for kort, så relativt nemt smash. Men igen pres på fra Camilla Martin. 6-2. 6-2. Der er ingen chance her for Lotte. Den er god. Fra alle sider. 2-6. 2-6. Og fra den vinkel, som vi ser det her, der kan vi rigtig se tempoet, hvor hurtigt det egentlig går. Og fra den vinkel her, der er nu ikke noget fantastisk godt drop fra Camilla, men det gik godt alligevel. Hvorfor det flot eller sådan? Ligesom Camilla går rundt og fik bord. 2-6. Ja, et godt slag. Bliver der vist tilbage ud. 2-6. Ej. Et tæt spil. Og egentlig flot forsøgt, Ja, må jeg ja. sige, Lotte Thomsen. Men en god duel. Godt netspil af begge. Godt løfte væk der, Camilla, for det var et godt drop, Lotte havde der. Men det kan normalt bedre betale sig at slå, når bolden er så kort. 6-2. Serven over. 2. Og serven tilbage til Lotte Thomsen. 2-6.
Ude. Savl over. 6. Serven tilbage til Camilla Martin. Foran 6-2. Savl over. Stillingskrig, må man sige. Ja, Camilla laver jo nok lidt for mange enkle fejl i øjeblikket. Det er godt netspil. Savl over. Godt holdt fast. Man kan også se, hvor hurtigt Lotte er. Altså, hun når ned bag nogle bolde nede ved baglinjen, som er svære at nå ned bagved. Det er godt. Hun har et godt benarbejde. Fungerer godt. Ude. Savl over. Serven tilbage til Lotte Thomsen. To 6. Godt lagt. Det er flot. Hun er så sandelig kommet i gang. 3. 6. Godt drop. Også godt at se, hun tør noget. 3-6. Ude. 4-6. 4. 6. Savl over. Og serven tilbage til Camilla Martin. 6. 4. Ja, frækt. Men lidt som om hun spiller op, Camilla. 7-4. Men ikke ligefrem fantastisk godt netspil. Altså, boldene ligger meget langt væk fra nettet i forhold til, hvad vi normalt ser. Savl over. Godt holdt fast. Lotte Thomsen her. Jeg kan se, hun er lidt af en slider jo, fordi der er altså ikke en eneste bold for alle, hvis der er en mindste mulighed for at nå den. Arbejder hårdt. Ingen føringer. 4-7. Og godt. Der er stadig et hold af 4. Camilla Martin. 7-4. Nej. Ja, den går ikke. Går alligevel. 8-4. 8. 4. Ude. Savl over. 4. 8. Ud. 8. 5-8.
6-8. Reducering. Han kan godt holde fast. Han er der Thomsen. Se, hvor flot hun altid er inde bag bolden i baghåndshjørnet. Hun slår næsten altid forhånd over på baghånden. Det vidner om stor hurtighed. Den går ud. Nej, så lige. Det er ikke. Men det er en lidt nonchalant Camilla Martin. Ja, men den troede, den gik ud jo. Så det der, det er tæt. Og flot. Flot spillet. Flot kryds. Men man må sige, at hun bliver tvunget ud at bestille noget, Camilla Martin. Ingen føringer. Tæt spil. Her til netkanten. 8-8. Den er god. Og der åbner Camilla. Det er jo et af Lottes problemer, det er, når hun hænger nede i baghåndshjørnet der, så er der langt på kryds. Det fik Camilla fanget der. Men der er længe imellem, hun gør det. Ja. Jeg synes specielt, begge pigers netspil har ikke været fremragende. Jeg tror, Camilla hun nok burde spille lidt mere nettet. Det burde være noget, hvor hun kunne styre det. Fordi så længe Lotte spiller sådan der, så spiller hun jo rigtig god badminton. Laver relativt få fejl og kan spille i et højt tempo. Holder godt fast. 8-9. Den ligger fint. Perfekt. Og serven tilbage til Lotte Thomsen. 8-9. Sådan, det var... Ja, der præsenterer hun skeen, Ja, men kan man der sige. ser vi sikkert også, den ligger ikke så tosset, den der drop der. Den er god, ikke? Den kan Lotte ikke få væk. Og det åbner jo altså så... Pisken. Ja, og det gør, at banen bliver stor at spille på. Flot. Cuttet. Og første sætbold til Camilla Martin. 10-8. Sæt. Og her første sæt til dronningen, kan man sige. Kronprinsessen. Camilla Martin vinder 11-8. Første sæt vundet af Camilla Martin. 11-8. Og forventningens pres er vel næsten det største på hende. Ja, det er det. Og det er da klart, at det er da ikke altid lige nemt, men alligevel så mener jeg, at hun har en klasse, som gør, at det burde hun kunne leve med. Og trods alt, så har hun jo vundet DM så mange år, at det må være begrænset, hvad pres der ligger på. Men afslutningen på første sæt her var jo et klart eksempel på, at der spilles hårdt, men det er altid de bedste, der får de nemme bolde, og ofte til sidst. 0, andet sæt.
Serven over. Og så er han tilbage til Lotte Thomsen. Er 0. Hold flot. Det er flyvende. Så godt fået tilbage af Lotte, det der. Den første der, men specielt den der, det er godt. Og så tilbage, men det er godt. Og jeg tror, at midlet, det ligger på nettet for Camilla. Det er godt. Den ligger inde og præcist. Er 0. Der. Igen flot lagt af Thomsen. Ja, det positive, man kan sige om Lotte i forhold til de andre, eller flere af de andre, som ligger i den gruppe, det er, at hun virker meget bevægelig og meget veltrænet. Og det kan man også se på den måde, hun spiller på her. Bevæger sig godt. Den er god. Serven over. Og så er han tilbage. 0-1. Men også en Camilla Martin, som iagttager, kan man næsten sige. Serven over. Så det er flot lagt. 1-0. Fjerbolden droppe ned. Prøv at se. Serven over. 0-1. Er 1. Et. 2-1. Og Camilla igen foran. 2-1. Ude. 3-1. 1. Og det er godt lagt. Godt stukket. Og det er et godt slag, hun har der, Lotte, som hun har stor succes med, og praktisk stadig ikke lave nogen fejl på det. Hun kan både smash på det, som hun så der, og så også spille det kort som drop. 1-3. Den er ude. Serven over. 3-1. Og skal vi lige prøve bolden. Fange og god. 3-1. Serven over. Den er også god. Det kunne man også se på Camilla hele vejen, det vidste hun godt. Den måde, hun fulgte bolden med kroppen der. Det vidste jeg godt, det var god. Klart Serven ude. over. 3-1. Serven tilbage til Camilla Martin. Der, 3-1. Serven over. 1-3. Men også lidt, skal vi sige, backside tilbagelænet fra Camilla Martin. Ude. 2-3. Hun spiller et stort spil, men hvad skal man sige? Det er hendes spil, på hendes præmisser. Ja.
Man har fornemmelsen af, at Thomsen får lov en gang imellem. På den anden side kan man se på Camillas kropssprog, hun ikke ligefrem virker enormt tilfreds med den måde, hun spiller på. Ja, det er rigtigt. Men her på 4-2. Men det er også det, Sten, sådan hele tiden at skulle være den bedste på den måde. Alle forventninger. Hun står over alle i damesingle. 4-2. Ude. Savn over. 2-4. Savn over. 4-2. 11. Men ingen reel trussel. Nej. Hold så. Og mens Camilla Martin her er i flugt på vej mod det danske mesterskab, kan vi se på lidt højere ligge næsten som skulptur. Prøve sig selv af, træne, varme op til sit mesterskab. Seks, 2. 6-2. Den er ude. 7-2. Og næsten på listesko, kan man sige. Men på mig virker Camilla lidt som en, som er i god træning, men som næsten er totalt blottet for selvtillid. Hun spiller forsigtigt hele tiden. Men piller pointene ned ad hylden. Ja. Ude. 8-2. Og lever på, at Lotte i øjeblikket laver alt for mange fejl. Men hele tiden et pres på hende. Også ude. 9-2. 9-2. Og Camilla Martin. 2 bolde fra det danske mesterskab. Prøver noget. Ja, men det slår, ikke? Altså, det virker, det er ikke planmæssigt. Der prøver Camilla en drop, og det mener jeg, det er det, hun skal prøve. Altså, spille lidt fræk, som vi har set de sidste par år her, der har hun virkelig udviklet sig. Klart ude. Savn over. 9-2. Serven tilbage til Camilla Martin. Foran 9-2. Men nu benytter hun sig af nogle af de gamle med bare at øste tilbage og håbe på, at modstanderen laver fejl, ikke? Så synes jeg, hun var kommet ind i en rytme, hvor hun virkelig forsøgte noget. Det har vi ikke set så meget af i dag. Og matchbold. 10-2. Ja, det er grønt. Det er suverænt, næsten økologisk, kan man sige. Med farverne. Camilla Martin igen dansk mester i leg, fristes man til at udtrykke det. Vinder klart rolle
Lotte Thomsen 11-2 her i andet sæt. Uden at være truet, uden at være presset. 11-2. Sen igen, man kommer til at tænke på længden fra nummer 2 til nummer 1 igen. Ja, den er altså til at få øje på, fordi efter min mening, så med al respekt for Camilla, synes jeg ikke, hun spillede nogen stor kamp i dag. Det var ikke nødvendigt. Nej, det er også derfor, springet er stort, ikke? Og det er jo næsten det, der kilder mest, kan man sige. At hun kan gøre det på den måde. Jeg synes, Lotte spillede et godt første sæt, som virkede lovende. Men fejlprocenten i andet sæt var for stor. Ja, ellers de kan bare spille det også. Det er ligesom, at forventningen ligger på katastrofe, hvis der tager katastrofen må her og der, ikke? Altså, jeg tror, jeg vil sige selv, efter at have slået Pernille 2 gange og skulle møde en 3. gang, ikke? Altså, det er det værste, det er det, jeg har haft her. Altså ikke på den måde, at jeg ikke kan lide at spille, vel, men altså, man skal virkelig også, fordi det er svært at motivere sig, ikke? Ja. Vi ser Camilla Martin stående på sidelinjen sammen med Anne-Louise Tranæs. Det var nemt ud ved stillingen 6-0 i første sæt, og hvad skete der så? Jamen, jeg vil sige, at Lotte, hun lavede stort set kun 6 fejl lige der i starten. Altså, det gik utrolig hurtigt. Så ligesom hun tænkte om, pyt nummer det er en finale, jeg spiller bare, ikke også? Så spiller hun egentlig meget godt. Hun lever jo meget op og laver også nogle gode stød selv, så det var lidt sværere sådan lige der i første sæt. Og motivationen større i dag, end den var i går? Altså, jeg vil sige, i går i den sidste kamp var jeg træt. Men det er klart, det er svært at motivere sig, fordi jeg er ligesom favorit, og folk snakker så meget om, det er en katastrofe, hvis jeg tager. Så altså, jeg har haft det er det sværeste DM, jeg har haft, tror jeg, det her. 4 kampe på en dag, som du spillede i går. Er det næsten for mig, er det god? Altså, jeg ved også, det er en skov, hvor han siger, at jeg ikke er i god nok form, men altså, det er ikke tilfælde, vil jeg sige. Altså, jeg er ikke vant til at spille så mange kampe på en dag, og slet ikke både dobbelt og single. Og så skal de lige tænke på, at vi spillede stort sådan dobbelt på 1,5 time, så jeg var lidt træt i går. Nu sagde du selv det der med forventningerne før. Kan der overhovedet ligge sådan en pres på dig, når du er så suveræn? Nej, altså det vil jeg ikke sige, men altså, man skal også passe på, at man ikke gør de andre for ringe. Altså både Mette, som jeg mødte i går, og Lotte er gode spillere, og har også klaret sig fint, at de har været ude, ikke også? Altså, og selvfølgelig er jeg den bedste, og selvfølgelig skal jeg også vinde de der kampe, men det betyder altså ikke, at de skal have 0-0 hver gang. Hvad er Lottes force, hvis du sådan kort skulle give nogle bud på det? Hun har en utrolig god konkurrencesyge, og hun bider utrolig godt fra sig, og man har i hvert fald ikke vundet, før man har 11 mod hende, det er helt sikkert. Det er fint, Camilla, du skal op og have din præmie. Tillykke med det. Tak skal du have. Og vi vil nu stadigvæk fastholde distancen. Camilla Martin er i en klasse for sig selv. Og vi skal se, at hun får medalje. Hun skal op på skamlen som dronningen i dansk badminton. En fortjenest hyldest. Vi vidste for nogle år siden, men det er meget, meget suverænt, det hun laver, Camilla Martin. Hun står der, og hun står alene øverst på skamlen. Der er ingen, der træder hende over skoene, kan man sige. Det er synd at sige. Og en næsten fyldt Vejle idrætshal. Og charmen, ja, det er hun med sig af. Ja, smil, smash, blomster og suverænt spil af Camilla Martin. Dansk mester på ny. Som ventet. En ung, men fascinerende dronning i dansk badminton. Og mens vi har hænderne fremme, så skal vi også hylde Lotte Thomsen fra Kastrup. Lotte Thomsen. Flot inde, flot med i finalen. Men uden egentlig chance. Sølvmedalje. Cifrene 11-8, 11-2. Lige om lidt, så skal
Og vi skal tænke på herresinglen. Sidste år et opgør mellem Poul Erik Sture Lauritsen, eller Thomas Sture Lauritsen og Poul Erik Højer. Og på grund af sin skade er Thomas Sture ikke med og ikke i stand til at forsvare sit mesterskab. Dronningen af dansk kvindebadminton står her. Bliver det Poul Erik Højer igen.